den 11. juli 23, der brændte vores hus ned til grunden. Det betød så, at vi skulle ligesom sådan hej til at starte køl forfra. Vi tog en beslutning om, at det var her, vi ville være igen. Så vi blev ret hurtigt enige om, at der skulle bygges et nyt hus her også på den her grund igen. Vi var sådan kort inde omkring rigtige træbrædder, altså et hårdt træsbræt. Man gik egentlig væk fra det i forhold til den vedligeholdelse, der er ved det. Der synes vi jo, at Vimex's træsbrædder i komposit er vedligeholdelsesfrie og på den måde langt nemmere at have med at gøre på sigt. Vi besluttede os for Livved Prime. For det første synes vi, at overfladen var pæn. Den har en utrolig flot struktur. Vi har sådan forsøgt at få de varme farver igennem huset, og der passer den godt til. Og så forbinder vi også Livved Prime med et kvalitetsbræt, som vi mener kan holde i mange år. Det er blødt at gå på. Man får lige præcis ikke splinter i fødderne, som man kan ved almindeligt træ. Og så er det heller ikke glat, når det er råt. Vi bruger terrassen konstant, og det vil sige, at vi er meget ude mennesker. Jeg elsker at sidde ude og få min morgenkaffe. Herhjemme på terrassen, der har jeg både koldvandsbassin og spa. Starter og slutter stort set min dag. Jeg er ude på terrassen. Kan næsten ikke blive bedre. Altså i forhold til tidligere projekter, så har vi før lagt komposit træsbrædder faktisk 3 gange før os. Så erfaring med at bruge den måde at lægge en terrasse på, hvor man bruger clips, og man ikke fastgør det, men hvor man egentlig fikserer det, det havde vi prøvet før. Selve terrassebrættet og den måde, det fungerer på, og brædderne er også meget lige og regulære, så det var egentlig en forholdsvis nem proces. Eller ikke nemt, men det var til at finde ud af. Man skal tænke over, at det er et produkt, der giver sig. Både kulde og varme, der vil det henholdsvis give sig og trække sig. Det var vi klar over fra tidligere projekter, men det skal man have for øje. Det skal lægges efter den læggevejledning, som der anbefales, så man er sikker, at man får de rigtige sprækker. Vi vil helt klart anbefale Livved Prime og andre Vimix produkter. Vi forbinder det med en god kvalitet.